skal køre stærkt forbi. Ja, vi skal også køre stærkt forbi. Okay, Jacob, hvad sker der her? Vi skal forskrække nogle cyklister, okay, som vi har boet på camping med. Er du klar så? Så kun de forreste. Så er de forreste. Kun de forreste. Kun de forreste, ikke dem her. Og så fyr nu, fyr. Nej, fyr. Okay, det bliver de der. Her, så det er mig, du. Det er lige meget. Det er jo lige det, der vi skal. Hold nu op med det her, man. 3, 2, 1. Du kigger sgu tilbage. Stop. I er så fucking... Det var perfekt, mand. Yep. Det siger, at nu kommer hun til at tænke på, hvad skete der i dag, okay? Og det første er ikke, hun siger, vi så den flotteste gejser, Island nogensinde har fik det sygeste chok. Jeg fik det sygeste chok af 4 landevejsrøvere, okay? Landevejsrøvere. Landsbytosser. Åh, hvor er det sygt. Der kan man virkelig se det. Der. Sygt, mand. Nu får vi sgu da virkelig value. Det var lige value af det. Jeg har lige fået en video. Jeg fik den